Ja. Tør jeg nu tage telefonen, eller telefonen, siger jeg. Tag mikrofonen her. Ja. Det var det, Jennys version. Og apropos den der diamant, hun viste frem, den er ikke ægte. Ja, jeg skal lige høre, har I fundet det der videoklip? Tror I, vi kan vise det? Vi tager lige og ser et videoklip her, noget som lige et øjeblik inden vi går i gang. Jeg slutter af her i eftermiddag med at fortælle, at Gud så kalder mig til en tjeneste. Og jeg vil lige vise et 4 minutters videoklip fra den her tjeneste. Det var 2013. Jeg befinder mig sammen med svenske turister på øen Zanzibar. Og der sker der en forandring i hele Tanzania. Vi har altid været en fredelig nation. Der har altid været fred mellem muslimer og kristne. 35% af landets befolkning er moderate muslimer, og der har aldrig været ballade eller ufred imellem. Men på det her tidspunkt var der begyndt at komme muslimske terrorister fra Al-Shabaab i Somalia. De havde dannet 7 træningslejre omkring byen Tanga. Og jeg har set hemmelige videoer derfra, hvor de siger, at nu er tiden kommet til jihad, hvor vi skal myrde alle vantro. Og i forbindelse med det, jeg oplevede ikke, at jeg skulle tilbage til Afrika, men pludselig, da jeg befinder mig på øen Zanzibar, og 2 katolske præster bliver myrdet, og man brænder 14 kirker i Dar es Salaam på 2 timer, og en af vores præster blev halshugget på en markedsplads i Busseresete ved Victoriasøen, pludselig er situationen en helt anden. Og Gud taler til mig, jeg har været ude at tjeneste i alle disse år, hvor jeg var i en sorgens ørken. Men så siger Gud, tag tilbage til Afrika og foren mit folk. Og han taler til mig om, at Kristus kun har 1 kirke, og at alle vi, som tror på Jesus, hvis vi står sammen og vil bede, så kan Gud redde nationen og helbrede den. Og jeg oplever, at jeg skal samle biskopper fra alle kirkesamfund i hovedstaden Dodoma. Og det gør jeg 3-4 dage efter, at alle landets biskopper har været samlet og skrevet et kommuniké til landets præsident, Jikai Kikwete, og fortalt, at nu befinder vi os i en systematic persecution, som aldrig før. Og der var en voldsom opstand i landet fra radikale muslimer. Jeg oplever, at jeg skal tage til hovedstaden og samle biskop og sige, nu er det tid til, at vi skal stå sammen, vi skal bede sammen. Kristi kirke må stå sammen i en nødsituation og bede for landet. Vi kan, hvis vi står sammen, redde nationen fra islam. En anglikansk biskop stiller sig op og siger, før jeg taler, jeg har forberedt alle mine præster, de skal købe våben og have machetter og geværer under deres senge, fordi der kommer en religionskrig mod os og dem. Efter jeg så har talt, jeg havde 2 budskaber. Det ene var, Jesus har kun 1 kirke. Vi må stå sammen og elske hinanden, og nu må vi bede sammen. Og det andet, nu er tiden kommet til, at vi skal elske muslimerne. Dem, der vil os ondt, nu må vi elske dem. Og så står denne anglikanske biskop op, efter jeg har sagt det, og siger, jeg ved, jeg skal hjem til mine præster og sige, nu er det tid til at elske dem, vi skal ikke købe våben. Men det sætter en bevægelse i gang. Og mit budskab, her er jeg i Iringa i Sydtanzania. Der er 1200 mennesker, de fleste det er ledere, præster, biskopper fra alle kirkesamfund. Fra den katolske kirke og helt over i den pentekostale venstrefløj, hvis man kan sige det sådan. De er der alle sammen. Det, der går igennem i mit budskab, overalt, hvor jeg har været, det er tilgivelse. Det er tid til forsoning. Det er tid til at række ud og bede om tilgivelse, hvor vi har talt dårligt om hinanden, hvor vi har ikke, Jesus han sagde på et tidspunkt, derpå skal alle kende, at I er mine disciple, hvis I har indbyrdes kærlighed. Ikke sandt? Men mange gange har vi profileret det modsatte og taget afstand fra hinanden igennem kirkehistorien.
Så det her, det er bare en lille smagsprøve på, hvad der skete her på den her konference. Jeg ved ikke, om vi kan dæmpe lyset lidt, så I kan se og lige skrue op. Der er dansk tekst. Tak fordi I kiggede med.
Så har en lille fornemmelse. Hvad siger du? En lille fornemmelse af, hvad det er, vi arbejder med. Og siden den her krise i 2013 har jeg rejst rundt nærmere 400.000 kilometer i en gammel bil, der trænger til en opgradering. Vi har mødt mennesker overalt, og vi har oplevet forsoning. Vi har oplevet, at kirken har kunnet stå sammen, pladser, hvor de aldrig har stået sammen. Jeg kom til en by, hvor jeg mødte en præst, som sagde, vi er over 30 kirker i den her by, og der er ingen af os præster, der kan lide hinanden. Og så sagde jeg, så er jeg nok kommet til det rette sted. Og det har været Gud, der har beredt en vej til forsoning i landet. Og på et tidspunkt, hvor jeg var meget træt, jeg sov ikke i samme seng to nætter, men vi kørte fra sted til sted 10 timer, konference i 10 timer, kørte næste dag igen, og sådan var det. Bilen brød sammen, jeg blev fejldiagnostiseret med en slem malaria. De gav mig piller, som mine medarbejdere havde købt på gaden. Det viste sig senere, at det var speed. Jeg var på speed i 4 døgn. Jeg kom hjem til Danmark for at blive diagnostiseret og fik medicin. Og jeg var ved at give op og tænke, nytter det noget? Det er hårdt, det her. På et tidspunkt er jeg i Tanzania, i en lille by, der hedder Dongobesh. Og vi har afsluttet seminaret. Det var et almindeligt kirkeseminar. Og vi går udenfor og slukker generatoren, så lyset slukker. Og pludselig står der en mand lige foran mig. Fra Baribaik-stammen i Tanzania. For 20 år siden var det den mest frygtede stamme i Tanzania, som kunne dræbe fremmede, der kom ind på deres område. Pludselig står der en mand frem for mig. Han var brændemærket i hovedet, som de er i den stamme. Han kom og siger, jeg er gået i 3 døgn over bjergene. Gud viste mig et syn af dig og sagde, gå der til Dongobesh og mød denne mand og giv ham 3 budskaber for mig. Det første, du skal sige til ham, det er, det du gør, er det ikke din egen idé, men det er Gud, der har givet dig det. Det andet, du skal sige, det er, lad være med at give op, eller lad være med at stoppe, du må ikke give op, fortsæt. Og da han siger det tredje, så begynder mine knæ at ryste. Han siger, hvis du fortsætter, vil du redde denne nation fra islam. Han står 30 centimeter fra mit hoved, da han siger det, og han er væk. Pludselig, helt væk. Han kom, han forsvandt i mørke. En engel, som Gud sendte til mig i den situation. 3 uger senere er jeg i USA, i en by, der hedder El Paso de Robles, i Californien, og jeg har en 250 præster og ledere og biskopper fra alle kirkesamfund på en golfklub, hvor jeg fortæller om min vision, at Kristus kun har én kirke, og vi skal arbejde sammen. Da jeg er færdig og sætter mig ved et af bordene, kommer der en amerikansk præst og siger, så alle kan høre det, jeg føler, jeg skal tale i tunger i bøn over dig. Han lægger sin hånd på min skulder, jeg lukker øjnene, og så begynder han at tale flydende swahili. Jeg åbner øjnene og kigger på ham. Han taler mit sprog, og han siger 3 ting. Han siger, jeg har givet dig autoritet og mandat til at gøre det, du gør i Afrika. Og det gentager han 3 gange på swahili. Og da han er færdig, siger jeg, do you know what you said? Altså, ved du, hvad du sagde? No, I was just speaking in tongues. No, you're speaking swahili, my language. Altså, nej, det er ikke bare tungetale, det der. Det er swahili, og jeg fik budskabet. Og jeg har haft mange af den slags oplevelser, hvor jeg havde lyst til at give op og sige, nej, jeg orker ikke mere, det er for hårdt. Så kommer Gud med sådan nogle små opmuntringer der, som var faktisk en kæmpe stor opmuntring, ikke? Og derfor er jeg fortsat, og så, da Jenny og jeg, vi gifter os i 2017, så fortsætter vi at gøre det her sammen. Jeg har mange, mange, mange vidnesbyrd om, hvad Gud har gjort igennem hans kirke forskellige steder. Men jeg vil nøjes med at sige, at siden vi begyndte det her, så er den her umiddelbare islamiske trussel, den er der ikke længere. Al-Shabaab har ikke magt længere i Tanzania. Jeg kan godt forstå, at I er begejstret. Jesus, han kom
og begyndte at bringe lægedom til sin kirke. Og nu kan vi stå sammen, og det er så fantastisk. Og mange af de biskopper, I så på, dem der var med til at bede for mig der, det er mine bedste venner. Den katolske ærkebiskop, som var der fra Arusha, han har været til 4 af mine konferencer, selvom han nogle gange rejste 1000 kilometer for at være med. Den lutherske biskop, min gode ven, Mikedela, han sagde, da de første kristne kom til Tanzania, de første missionærer, det var i 1506, det var katolske missionærer, franciskanermunke. Men 3 år senere kom araberne fra Oman og jagede portugiserne væk, og så var der ikke evangelisation de næste 366 år. Men efter det her, så kommer så, da Østafrika var et tysk protektorat, så kom den tyske kirke, den lutherske kirke med tyskerne. Og da englænderne besejrede tyskerne i 1. verdenskrig, så kom den lutherske kirke, nej, den anglikanske kirke med englænderne. Og så fortæller min lutherske biskop, da lutheranerne kom, så prædikede de, katolikker kommer ikke til himlen. Da anglikanerne kom, sagde de, lutheranere og katolikker kommer ikke til himlen. Og mange år senere, siger han, så kom pinse og karismatiske folk, og de siger, hverken lutheraner, anglikanere eller katolikker kommer til himlen. Men så siger han, men det ved vi jo, det er ikke sandt. For alle, som tror på Jesus, kommer til himlen, og vi tilhører Gud, ikke? I Afrika plejer jeg at sige, når Jesus kommer tilbage, så kommer han for at hente en brud, og ikke et harem. Det ved man hver i Afrika. Så er det ikke en masse forskellige, men det er én brud, som tilhører Jesus Kristus. Og det får vi lov til at rejse rundt med. Og ikke bare det her budskab, men simpelthen at se, at kirken rykker sammen, og det betyder noget. Og jeg tror på det ord, hvor der står, at hvis vi vender os til Gud og beder og vender om fra vores onde veje, som der står i krønikebøgerne, så vil Gud høre det i himlen, og han vil læge landet. Og det er det, jeg tror, at den kristne kirke har magt og myndighed til at bringe lægedom i landet. Hvis vi som kristne i Danmark forener os i bøn og hjerte og enhed, så kommer vi til at påvirke det, der sker inde i Christiansborg. Men så længe vi har vores egne agendaer, og vi bare passer vores eget. Satan, han hedder jo Diabolos, den der skaber splid. Og hvis han kan skabe splid mellem os, så behøver han ikke at bekymre os, fordi så ødelægger vi os selv. Men kan vi stå sammen og opleve Guds tilgivelse? Og det var også det, der var så vigtigt for mig her at sige. Nogle gange skal vi gå tilbage i historien, selvom vi ikke var der på det tidspunkt, og bede om tilgivelse for det, vi gjorde, og slaveriet i Afrika, og kolonialisme i Afrika, og sådan nogle ting. Ligesom Samuel og Moses, de bad på folkets vegne om tilgivelse. Amen. Og jeg plejer også at sige, når det drejer vores eget liv, jeg tror på vækkelse. Jeg tror, at Gud kan forvandle nationen med vækkelse. Men jeg tror, for at opleve vækkelse, må vi nogle gange gå tilbage og bede om tilgivelse på, hvad vores samfund og kristne har gjort imod hinanden, og sige, Gud, tilgiv os, at vi har tænkt og vi har sagt forskellige ting om hinanden. Og når tilgivelsen kommer, så kommer forsoningen, og så kommer vækkelsen, så kommer transformationen og forvandlingen. Jeg kan godt forstå, at I er begejstrede. I kigger sådan på mig og tænker, at han lige landet fra en fremmed planet. Men venner, det sker også i Danmark. Det sker i hele verden, at når Guds folk forener sig i bøn og velsigner hinanden og siger, nu står vi sammen og bekæmper dæmoniske magter, der er ved at overtage vores lande. Vi kan ikke gøre det alene, vi må stå sammen. Men hvor er det vigtigt, at vi står sammen. Amen. Og så får vi lov til at opleve, at Gud han gør det her. Og samtidig med, at jeg rejser rundt og prædiker forsoning, så er mit yndlingsemne Jesus. Jeg taler om Jesus. Jeg elsker at tale om Jesus. Og det vil jeg sige lidt mere om i morgen. Men jeg taler også om vækkelse. Og siger, at jeg tror, at Gud kan forvandle vores nationer og bringe vækkelse. Og når jeg siger det, så tror jeg også, at
hele den her egen her, Esbjerg og Varde og hvor jeg er fra alle sammen. Gud kan forvandle denne del af Danmark. Gud kan sende vækkelse her. Er der nogen, der tror på det? Er der nogen, der vil stille sig til råd og sige, jeg vil arbejde for det? Er der virkelig det? Wow. Skal vi læse i Habakkuks bog? Habakkuk er en af de små profeter. Han er så lille, som man næsten ikke kan finde ham. Men i Habakkuk, det andet kapitel, så står der sådan her. Jeg vil stå på min post, jeg vil stille mig på vagt og spejde for at se, det her vil sige til mig, hvad jeg får som svar på min klage. Og Herren svarede, skriv synet tydeligt på tavler, så er det let at læse. For synet gælder først den fastsatte tid. Den viden om enden, den bedrager ikke. Hvis det trækker ud, så vent, for det kommer, det udbliver ikke. Og så kommer kapitel 3, vers 1, hvor profeten siger, Herre, jeg har hørt dit ry. Jeg har set din gerning. Lad den ske igen, før årene går. I den engelske bibel står der, opvæk os igen. Revive us again. Og profeten her beder, Herre, lad mig få lov til at være med i det. Lad det ske, mens jeg stadigvæk er i live. Og jeg ved ikke, om nogen af jer har det sådan. Jeg vil gerne se Danmark forvandlet, så længe jeg er her. Amen. At vi får lov til det. Jeg har hørt, hvad Gud vil gøre. I Joels bog, kapitel 2, så står der, at i de sidste dage, så vil Gud udgyde af hans ånd. Og jeres sønner og døtre, de skal profetere. Jeres gamle skal se drømme, og jeres unge skal se syner. Og så står der i kapitel 2, vers 25, at Gud vil godtgøre de år, hvor gnaver og græshopper har ædt. Og der har været så meget, der har ædt og ødelagt så meget i Danmark. Skal vi bare lige fokusere på Danmark. De sidste 200 år. Humanismens ånd er kommet ind. Og påvirker i dag også mange af vores kirker. Såkaldte kirker. Hvor det er humanismen, der er ved at overtage. Og hvor man har mistet kærligheden til Jesus og troen på Guds ord. Hører I mig? Kan I genkende noget af det, jeg siger? Der har været græshopper, der har havet og ødelagt. Ateismens ånd er kommet ind og har ødelagt. Der var en dansk statsminister, der sagde, at religionen ikke hørte hjemme. I det samfund, vi er i. Der er mange, der prøver på at udelukke Jesus fra dagsordenen. Men jeg siger, jeg proklamerer, at Jesus vil komme tilbage på dagsordenen i Danmark. Jeg profeterer, at vi skal se en åndelig vækkelse, der kommer ind på alle vores universiteter og gymnasier i dette land, hvor Jesus igen vil komme på dagsordenen. Som det skete i universiteter i USA her sidste år, kan I huske det? Hvor det pludselig begynder at brænde af en helligåndens ild. Det kommer til at ske i Danmark, så længe der er mennesker, der vil bede om det. Er der nogen af jer, der drømmer om det? Er der nogen af jer, der tror, at Jesus kan gøre det? Yes, det tror jeg også, og at vi skal se. Der står i Apostlenes Gerninger 3, at Gud han vil komme med genoprettelsestider, hvor han vil genoprette. Og i senere hen, så taler han om, at han vil bygge Davids hus igen. Det hus, som er ødelagt. Og nogle gange kan det se ud, som kirken ligner en faldefærdig rønne, hvor det hele det bare er ved at falde sammen. Men han vil genopbygge. Og han vil sende sin ånd igen, hvor kirken skal rejse sig i hans ånds kraft, og hvor de kristne igen skal komme til at få en betydningsfuld plads i samfundet.
udtrykket, han vil vække igen, det betyder også, at han vil opvække. Han vil gøre noget. På Swahili siger vi kufufua. Kan I sige det? Fufua. Det betyder at opvække igen. Det er det, han vil gøre med kirken. Han vil fufua kirken. Okay. Han vil få livet tilbage. Han vil føre os tilbage til det oprindelige. Til apostlenes gerninger igen. Hvor vi skal få lov til at se, at Gud gør det, han gjorde engang i Apostlenes Gerninger. Jeg læser mange gange Apostlenes Gerninger 2, hvor der står om, på pinsedag, så kom Helligånden over disciplene, og resultatet var, at der var 3.000 mennesker på én dag, der tog imod Kristus og blev døbt. Og når jeg læser det der, så siger jeg, Herre, vil du ikke gøre det igen? Jeg kan få jo fortælle jer bare en lille smule. Sidste søndag aften, der var jeg i Aalborg Citykirke. Jeg tog fra Skive. Jeg var til sådan en lejr som her, og jeg skyndte mig derop for at være med søndag aften. Og der oplevede spontan dåb, hvor over 30 mennesker sprang i dåbsbassinet med tøj og alt det, de havde. Der var ikke noget reservetøj, de havde med tørt, men de stod i kø. Og så op i bassinet, ned og blive døbt. Nogen havde uger, og jeg ved ikke, om de havde deres penge, kontanter med. Men de blev døbt den ene efter den anden. Der var dåbsvækkelse. Og når jeg ser det, så siger jeg, Herre, lad det ske igen. Ja. Jeg var i en kirke på Midtjylland og talte, og så kommer der en dame bagefter og siger, du må undskylde vores menighed, Svend Axel, vi er jo danskere, vi kan ikke blive begejstret. 14 dage efter var der EM i fodbold, hvor Danmark spillede fodbold. Så kan jeg godt fortælle jer, at danskere kunne blive begejstret. Og selv min amerikanske kone her, Jenny, hun var ikke til at styre, når Danmark spillede. Og der sagde jeg til mig selv, jeg vil bringe begejstringen tilbage til kirken. Dengang der var EM, så snakkede man over i England om, at let's bring it back. Man ville tage pokalen tilbage til England. Jeg ved ikke, om I kan huske den der diskussion. Men der har aldrig været der. Men jeg siger, lad os bringe pokalen tilbage til Guds kirke, så vi kan juble igen over Jesus. Så kom jeg i en anden kirke, det var så i København. Jeg talte, og så kom der en ung mand, 22 år, så siger han, Svend, kan du bede for mig? Ja, hvad ønsker du? Ved du hvad, jeg vil så gerne blive lige så begejstret, som du er, siger han. I de 10 år, eller de 6 år, hvor jeg var ude i en sorgens ørken, der var jeg ikke begejstret. Det vil jeg gerne indrømme. Men Jesus, han vakte mig op igen. Og jeg føler mig som ny en forelsket Jesus i dag. Jeg vil gerne, hvis det stod til, at jeg i aften kunne sige ja til Jesus, og jeg vil tjene dig, så vil jeg komme frem til forbønnen og sige, Jesus, tag mig, jeg vil tjene dig i dag, og jeg begynder i dag. Og jeg oplevede begejstring kom tilbage. Livet er kommet tilbage. Kraften er kommet tilbage. Jeg er over de 40 i dag. Det var fordi Jenny sagde, hun var 40, ikke? Nej. Men selv om jeg er lidt over de 50 og 60 og alt det der, ikke? Jeg er faktisk 76, så ved jeg det. Men så har jeg begejstring for Jesus. Jeg elsker ham. Jeg elsker, når jeg kan juble sammen med mennesker over at Jesus, han har besejret døden. Han sejrede på korset. Jeg stiller mig til råd. Jesus, jeg vil tjene dig. Og jeg sagde til nogen forleden, giv mig bare 5 møder om dagen. Det er helt i orden, en hel uge. Jeg skal nok klare det, for jeg er så brændende for Jesus, som jeg nogensinde har været. Og den begejstring vil jeg gerne, at den skal smitte af på os alle sammen her på campen. Er I klar til det? Er I klar til at modtage ilden? Er I klar til at modtage kraften? Er der nogen, der er klar til at blive fornyet igen? Hvis det er længe siden, du har kunnet blive begejstret over at tale om Jesus og vidne om Jesus og bede, så kommer tiden igen. Jenny og jeg, vi har talt meget om vækkelse, når vi har været rundt i Danmark. Og vi kan godt lide at fortælle historien om, da vækkelsen kom til Hebriderne i en øgruppe over i Skotland. 49. 2 damer. 2 søstre, 82 år gammel, 84 år gammel, beslutter sig for, at de vil bede til Gud om vækkelse på deres egen.
Den ene af søstrene er blind. De begynder at samles 3 gange om ugen fra klokken 10 om aftenen til klokken 3 om natten. Disse 2 ældre damer og beder om vækkelse. Og en dag efter de har bedt et stykke tid, taler de der deres præst om det. Vil du ikke være med og få menigheden med på det? Og så sker der bare noget. Hallo? Gud kommer som en usynlig sky ind over hebriderne der. Man fortæller, at 75% af alle, der var der, blev frelst, før de var kommet i kirken. På vej, hvor de går, så falder de under Helligåndens kraft og bøjer knæ på gaderne. Og der var 300, der bøjer knæ uden for politistationen. Bare fordi Helligånden kom over dem, og de ville blive frelst. Og så gik de i kirke bagefter. Lad det ske igen. Kan I ikke forestille jer Esbjerg og Varde overalt, hvor vi er? Uden at der er nogen, der prædiker. Vi skal selvfølgelig prædike og vidne. Men der var sådan en atmosfære af Jesus. Halleluja. Lad det ske igen. Gud kan gøre det. Men vi skal ikke være arbejdsløse. Selvfølgelig skal vi vidne og fortælle om Jesus og praktisere alt det, vi kan om ham. Amen. Herre, gør det igen. Så når vi ser og hører det, der skete på pinsedag, så vil vi gerne have, at Gud skal gøre det igen. Ikke sandt? Når vi hører om vækkelse. Jeg elsker at læse om vækkelse. Jeg elsker at bore ned dybt i det, for jeg siger, at Gud har gjort det engang. Han kan gøre det igen. Og det tror vi på. Er det rigtigt? Der var en mand, der hed Vladimir Lenin. Han overtog magten i Rusland og gjorde det til Sovjetunionen. Hans mål var at udrydde kristendommen. Og Lenin, han beslutter sig sammen med Stalin senere, at de vil udrydde kristendommen. De fængsler de kristne. Præster bliver sat i fængsel. De lægger låg på. Men en dag så dør Lenin, en dag dør Vladimir og Stalin. Og så spørger man, hvordan gik det med kristendommen? Lykkedes det at udrydde kristendommen? Nej. Kristendommen gik frem stærkere end nogensinde. I Kina var der en mand, som hed Mao Zedong. 1949 var kulturrevolutionen, og Mao beslutter, at han skal udrydde kristendommen. Han har som dagsorden, at de kristne skal fængsle. Han lukker kirkerne. Mine forældre kunne ikke komme tilbage til Kina på grund af det. Da Mao, han overtager magten i Kina, er der 700.000 kristne i Kina. I alle kirkesamfund lagt sammen. Men da Mao dør, så spørger man, lykkedes det at udrydde de kristne? Der var over 50 millioner kristne i Kina, da Mao han døde. Der var kun 700.000, da han begyndte. Det kan ikke lade sig gøre at udrydde den Jesus, som gav sit liv. Halleluja. Det samme, det sker overalt i verden. Da kristendommen kom til Uganda første gang, en missionær, som kom fra Skotland, Alexander Mackay, han kommer og møder landets konge, som hed Mutesa. Og han får lov til at evangelisere i hele landet, for kong Mutesa var positivt stemt over for det. Men da han dør, og hans søn Kabaka Mwanga overtager magten i Uganda, så beslutter han, at han vil udrydde de kristne. Han holder en offentlig forestilling på et af torvene i Kampala, hvor de laver offentlig henrettelse af 18 unge katolske mænd. Man binder dem. Man laver dem til levende fakler. Man tænder ild til dem. Og Kabaka Mwanga havde forudset, at hele befolkningen ville vende sig imod kristendommen. Men det de oplever, at hele den tusindtallige skare kaster sig på knæ og råber til Gud om nåde. Og det starter en vækkelse i Uganda. Senere hen fortsætter vækkelsen i Uganda. Man kalder den bare lokolevækkelsen, som betyder de kristne, de frelses vækkelse. Og det breder sig med lynets hast. Alle i Uganda på det her tidspunkt, nu er vi i begyndelsen af 50'erne,
De kunne synge utukufu halleluja, si fakwa mwanakondo, damu imeni safisha, utukufu kwa Jesu, betyder utukufu, nej, hvad er det for noget sludder? Det er ikke dansk, men det betyder Guds herlighed. Og alle sang i hele Uganda og var med på denne vækkelsesbølge. 100 år senere kommer der en mand, der hedder Idi Amin. Og Idi Amin, han tager magten, og han bliver en, som også siger, at han vil udrydde de kristne. Tusinder af kristne blev kastet i Nilen til krokodillerne. Mange, mange, mange mistede livet. Men en dag, så flygter Idi Amin til Saudi-Arabien. Og så spørger man, havde han udryddet kristendommen i Uganda? Nej, der var flere end nogensinde. Og det virker som om, der hvor der er forfølgelse, der forøges skaren hurtigere end ellers. Mine venner, den Jesus, som sagde, jeg vil bygge min kirke, og dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Han siger det samme i dag. Er der nogle fodboldfans her? Jeg hørte, der er en klub i Esbjerg, hvad den hedder. Hvornår skal Esbjerg spille næste gang? Men lad os forestille os, Esbjerg skal spille mod, der er noget, der hedder Midtjylland, ikke? Næste gang Midtjylland skal spille mod Esbjerg, hvem tror I vinder? Det er der ingen, der ved, før en dommeren har blæst i fløjten det sidste sekund. Men når dommeren til sidst blæser i fløjten, så ved man, hvem der har vundet. Jesus proklamerer, at der er to hold på banen. Der er Satans hold, og der er hans kirke. Og før dommeren har blæst det sidste fløjt, proklamerer han, hvem det er, der har vundet. Min kirke skal sejre. Hallo? Kirken skal sejre. Og vi kan lige så godt vende os til det. Vi er på det sejrende hold, når vi holder med Jesus. Amen. Er det herligt? Vi er med på det sejrende hold. Og den dag, hvor vi skal stå der foran Guds trone, så har vi sejret. Og vi vil have så mange mennesker med som muligt inden. Amen. Tak og lov. Tak og lov. Halleluja. Jeg tror, jeg har drukket for meget vand. Jeg bliver lige nødt til at løbe ud. Anybody have anything they want to say? Er der nogen, der har noget at sige? Ja, jeg mener det. Er der nogen? Kim, har du noget at sige? Har du noget at sige, Martha? Jeg har det at sige, at jeg er meget, meget taknemmelig for min menighed her. Og jeg er meget taknemmelig for i eftermiddag og for i aften, vi har fået lov til at opleve. Og jeg vil bare sige, at jeg tror på alt det, der bliver sagt. For vi har bedt om det. Vi er vores connect-gruppe, og vi har bare bedt, og vi har troet, og vi har ventet. Og vi regner med det. Vi tror, det kommer til at ske. Fordi Gud, han er god. Og når vi er på Jesus side, så er vi på den sejrende side. Er det ikke fantastisk? Vi må ikke give op. Der kommer problemer, og det gør det til os alle sammen. Men han er løseren. Han er den, der går med os igennem det alt sammen. Og han er bare fantastisk. Og som jeg sagde til nogle unge mennesker her i eftermiddag, jeg gik hen og sagde, velkommen ind i Guds rige til en ung mand, jeg aldrig har set før. Men jeg havde sådan lyst til at give ham en kram og sige, velkommen ind i Guds familie. Og han sagde, tak. Og så strålte han. Og så viste det sig, at han blev en frelst for 5 dage siden. Det var egentlig hans, bror, Birk. Ja, der sidder I jo. I sidder lige der.
Og det er bare fantastisk. Åh, hvor jeg glæder mig over, at de unge kommer med igen. Og der er børn, og der er unge, og der er midt imellem. Og så er der også ældre, som er snart 80. Og det er bare fantastisk at være en kristen. Okay. Hvem ellers vil proklamere, hvad I tror? Åh. Oh. Hvem ellers har lyst til at proklamere, hvad I tror? Hvad God, hvad Gud vil gøre? Er det nu en? Er det nu en? Jamen, jeg tror på, at der er rigtig mange børn, der vil komme til at proklamere, at Jesus er deres herre. Det tror jeg på hele mit hjerte. Hvem ellers? Jeg vil også godt sige noget, fordi det er med vækkelse. Dengang jeg var omkring 40 år, der, hvad hedder det, der gav Gud mig syn fra Sædingstrand, og så langt øje, det kunne række. Der var der masser af mennesker, der ville frelses. Og et andet syn, jeg fik engang, det var, jeg var hjemme i stuen, og jeg sad sådan på gulvet og bad til Jesus. Og så kom Guds kraft over mig. Og jeg kom sådan under, hvad skal man sige, henrykkelse, hvis man kan sige det sådan, hvor jeg så et kæmpe telt. Og det telt, og vi kom sådan ind og ud, hele dagen sådan, kontinuerlig. Og så blev jeg ført i ånden af, hvad hedder det, sådan vi gik gåsegang. Vi gik sådan, ligesom disciplernes tid. Så vi gik sådan her, ikke? Og så var der en kæmpe skare derovre, og de ville bare have Jesus. Og det var så stærkt, ligesom på Peters tid, at ånden faldt bare over dem, og de ville bare have mere og mere. Og dengang jeg fik det var sådan, ej, er det nu rigtigt, og er det nu sådan? Og jeg talte med nogen, og de synes, ej, det lyder helt fantastisk, det lyder mærkeligt, og sådan. Så en dag, så skulle jeg gå ned i gågaden i Kongensgaden, og så var der en, hun delte sådan en traktat derud, og så siger Helion, du skal gå derned, og så skal du vidne om mig, og omkring det du også. Og så vidne jeg om hende, fordi i Tyskland, der savner de også vækkelse. Og så kom jeg derned, og så da jeg gav det, jeg havde oplevet, så faldt Guds kraft over os begge to. Så Gud stadfester altid vores skridt, hvorhen vi indgår. Fantastisk. Fantastisk. Halleluja. Hvor er det fantastisk, hvad Gud han gør, og hvad han vil gøre. I Tanzania oplever vi i dag en vækkelse blandt muslimer, som vi aldrig oplevede før. Og en mand, som jeg har lært at kende, han var Kigomas mest betydningsfulde imam for 5 år siden. Så blev han headhunted til Al-Shabaab, for at de ville gøre ham til en terrorist. Og efter fuld uddannelse bliver han sendt til Tanzania for at myrde den mest kendte prædikant i Tanzania, der hedder Christopher Makaseke. Han holder kampagne i Mwanza med 10.000 vis af mennesker. Og han kommer med den besked, du skal myrde ham. Men sikkerhedspolitiet finder ud af det og griber ham og sætter ham i fængsel. Da Makaseke er færdig med hans kampagne, hører han om det her. Og han spørger, må jeg have lov til at besøge ham i fængsel? Og han går ned i fængsel og besøger ham. Da han kommer ind i cellen, så falder Guds kraft ind over den her imam. Så han overgiver hans liv til Jesus. Det er 5 år siden, han rejser rundt som en af de mest kendte imam-evangelister for Jesus i dag. Og han prædiker for Jesus og oplever mirakler, og tusindvis af hvad hedder det, muslimer kommer til Jesus i dag. En af vores nærmeste medarbejdere, han hed Ramadan. I dag hedder han Ezra. Jenny og jeg, vi bor kun et stenkast fra ham, så han kommer tit over til os, og vi er med til at mentor ham. Han holder udsendelser. Vi bor på en station, hvor vi sender radio og tv til hele Øst- og Centralafrika. Og Ezra laver sådan nogle udsendelser til muslimer i hele Øst- og Centralafrika. Og det skete, at imamen for den største moské i Arusha
ringer til ham og siger, kan du komme, jeg vil tale med dig. Han har 3500 moskégængere hver fredag i hans moské. Og nu beder han Esau om at komme, og han tager en arabisk bibel med. Og jeg skal fortælle jer, arabiske bibler kan ikke købes i Arusha længere. Imamerne har købt dem og læser dem. Og når han taler med Ezra, så ender det med, at han siger, hvordan kan jeg blive en Jesu efterfølger? Og Ezra beder med ham. Og i dag, ud af de 3500 i den moské i Arusha, hvor vi bor, er der 2500, der har skrevet under på, at de vil være efterfølger af Jesus. Han bliver kaldt til Mtuara, som ligger ved Mozambiks grænse. Og imamen, eller muftien, som er den øverste imam, siger, vi er nogen, der gerne vil stille spørgsmål til dig, kunne du komme herned? Og han tager derned en 2 dages rejse og kommer til moskeen, hvor 50 imamer er samlet. Og han taler til dem, og da han er færdig, så siger muftien, altså lederen af alle de her muslimske imamer, hvad skal jeg gøre, hvis jeg vil blive en efterfølger af Jesus? Så siger han, kom herfrem, skal jeg bede for dig. Og da han går frem, så råber de andre 49 imamer, hvis du vores leder vil blive efterfølger af Jesus, så vil vi også. Så det ender med, at han beder for alle 50 imamer. Jeg kan godt forstå, I er begejstret. Det er vildt, hvad der sker i dag. Og det er over det hele. Gud gør noget, der aldrig sket i historien før. Amen. Men det siger det samme i Iran i dag. I Iran er der en underjordisk kirke, der vokser så stærkt, at selveste Ayatollah Khamenei, han har sagt, det er den største trussel mod den islamiske stat Iran. Det er den underjordiske kirke. Og for at det skal ikke det skal være løgn, så ledes de underjordiske kirker i Iran af kvinder. Tænk på Iran og deres kvindesyn. Det er som om Gud han har humor, ikke? Overalt. Kvinder leder kirken i Iran. Halleluja. Og der er mange, der profeterer. Jeg gør det også. Imamstyret i Iran, det kommer til at falde. Og Jesus kommer til at manifestere sin kraft i Iran. Man siger i dag, at de sidste 15 år er der blevet frelst flere muslimer end de foregående 1400 år. Hvis I er interesseret, en mand, som skriver The Wind in the House of Islam, få fat i den bog og læs om, hvad der sker. Der er vækkelse i verden, kære venner, og selv dem, man troede aldrig kunne nå sig evangeliet, de bliver nået. Der er så mange drømme og syn og åbenbaringer, og en af vores nærmeste medarbejdere, han hedder Ezra i dag, hans far var den mægtigste imam i Vest-Tanzania i Kigoma. Men Esters vidnesbyrd, det er sådan, at han kunne ikke gå i normal skole. Hans forældre ville kun have, at han skulle gå i koranskole og lære arabisk. Men når han er 16 år gammel, så er der en af hans venner, der siger, når du gerne vil have en kæreste, hvad gør du så? Du kan ikke skrive swahili. I Tanzania er det sådan, hvis man skal have kontakt med en pige, så skriver man et brev, et kærestebrev, og lige, kan vi snakke sammen, kan vi fri, eller kan jeg fri, eller et eller andet. Men hvad vil du gøre, siger de til ham. Og så melder han sig i skole, da han er 16 år gammel, i første klasse. Og uden hans forældre ved noget, hans far er imam, så går han i skole hver morgen, og i koranskole om eftermiddagen, og kommer hjem om aftenen og siger, at han har været i skole. Men nu har han lært at skrive, når han er 22 år gammel og går ud af skolen. Så en nat kommer Jesus og står for foden af hans seng og siger, Ramadan, hvor længe vil du blive ved med at tjene Satan? Jeg kalder dig min tjeneste. Men han står op og slynger koranvers imod Jesus der i drømmen og forbander ham, så han går. Det sker 2-3 gange efterfølgende hinanden. Den fjerde dag, så er han ude og gå i byen Kigoma med hans venner. Pludselig ser han et syn, hvor Jesus står foran ham. Og siger, Ramadan, jeg har prøvet på at tale til dig 3 gange, men du ikke vil høre. Jeg vil, du skal tjene mig. Han siger til hans venner, jeg kan ikke være sammen med jer længere, jeg skal lave noget andet. Og så går han over til en præst, og vil gerne fortælle, at han vil konvertere, at han vil blive en kristen, men han tør ikke få det sagt. Så efter de har snakket om vinden og vejr og alt muligt, så går han. Men 10 meter fra huset,
står Jesus der i et syn igen og siger, du glemte, hvad du skulle sige. Gå tilbage. Han kommer tilbage ind til præsten og siger, jeg kom egentlig for at konventere og give mit liv til Jesus. Da han kommer hjem efter at have bedt, han er blevet bedt for, så ser hans far ham komme på lang afstand, og så siger han, jeg kan se, du er blevet en kristen. Hvis du nogensinde går ind i en kirke, så forbander jeg dig, så begge dine ben de vil brække ved knæet. Så han tør ikke at gå ind i en kirke, han tror, at hans fars forbandelse vil gå i opfyldelse. Men en dag så overtaler hans nye venner ham med til at gå med ind, og han går ind i kirke, og så hører faren om, at Ezra er blevet frelst. Så han får fat i en ungdomsbande, der griber ham og binder ham og bærer ham hjem. Og faren får kaldt alle imamer sammen i hele området, og de kommer med store kæppe. Og de gennemtæsker denne unge mand og siger, vi bliver ved, til du kommer tilbage til Allah. Og han siger, far, jeg gør det aldrig. Så henter faren en machete og lægger hans hånd på en blok og siger, jeg vil skære dine fingre af den ene efter den anden, indtil du kommer tilbage til Allah. Han skærer spidsen af hans lille finger ved neglen. Og næste, og næste. Men der griber den næste øverste imam ind og siger, hvis du fortsætter, vil jeg melde dig til politiet. I Tanzania har man en lov, hvor man har lov til at skifte religion. Man må bare ikke tale dårligt om andre religioner. Så derfor vidste faren, nu skulle han holde op. Ezra, som han kommer til at hedde, han flygter ud i en flygtningelejr og gemmer sig der i 3 år. Bliver indlogeret hos en præst, der underviser ham. Han bliver døbt. Han får et kald til at tjene Gud. Han kommer tilbage til Arusha, hvor vi bor, og bliver radioaktiv. Og taler til muslimer i hele Øst- og Centralafrika. Han oplever de vildeste ting. Og jeg får besked fra ham også nu, når jeg er i Danmark, næsten hver anden dag, hvor han fortæller, nu har jeg været på en skole med 1400 muslimske elever. Mange af dem gav deres liv til Jesus. Nu har jeg været der, nu har jeg været der. Og det er det samme overalt. Der er vækkelse blandt muslimer i Tanzania i dag. Yes! Gud gør det, folk troede, der ikke kunne ske. Og bare for nogle år siden, så troede man, det gik den modsatte vej. Men jeg ved godt, I hører aldrig om det igennem Danmarks Radio og TV2 og Vestkysten og alt det her. De ved det ikke, hvad der foregår. Men jeg kan fortælle jer, kære venner, Gud er ved at vende situationen. Helligånden er udgydt, også over de lande, og mennesker kommer til tro på Jesus i dag. Jeg bliver begejstret, når jeg ser og hører det her. Amen. Og det er noget, vi lever i. Det er noget, vi oplever. Men jeg siger mere. Mere. Jeg vil have mere. Når du har smagt, så vil du gerne have mere. Ikke sandt? Er der nogen her, der vil have mere? Vil I lade Jesus bruge jer? Uanset hvem det er. Alle mennesker skal høre om Jesus. Og hvem har han til at fortælle det? Han har os. Han har brug for os. Hvis du har været brændende en gang, men er blevet lidt lunken, så beder jeg om, at du i aften vil blive brændende igen for Jesus. Jeg beder om, at han vil antænde en hellig ild i os. Så vi siger, Jesus, det du gjorde dengang, det gør du igen. Det du gør i mange nationer i dag, vi beder dig at gøre det igen. Og der er vækkelse mange steder i verden, men vi vil også gerne importere det til Danmark. Amen. Men det Gud vil, det er, at vi skal give os helt til ham. 100%. Da vækkelsen kom til Wales i 1904, var der en ung mand, der hed Evan Roberts. Evan Roberts, han stillede sig til rådighed for Gud. Han meldte sig ud af bibelskolen, hvor han var, kom hjem til sin kirke og sagde, jeg har noget at sige til menigheden. Præsten sagde, okay, på mandag er der ungdomsmøde, og hvis der er nogen, der bliver tilbage efter ungdomsmødet, så kan du få lov til at tale til dem. Der blev 17 tilbage. Han taler til dem og siger, Helligånden vil komme over Wales. Det første, du må gøre, det er bekende al din synd for Gud. Det andet, alt tvivlsom. Det, du er i tvivl om er synd, skal du bekende. Og så skal du åbne dig for Helligånden, og så begynde at vidne om Jesus. Og vækkelsen i Wales, Evan Roberts, han bad Gud om at give ham 100.000 mennesker.
Han fik næsten 300.000. Wales kom i brand for Gud. Og ud fra Wales bredte vækkelsen sig til 30 nationer i verden. Halleluja. Det bredte sig overalt. Til Kina, til Indien, til Afrika. Vækkelsen var antændt. Vil du gøre hvad som helst for Jesus? Vil du gå hvor som helst for Jesus? I 1907, da der var vækkelse i Azusa Street, 1906, så var der en metodistpræst fra Norge, der tog til New York for at samle ind til et ældrehjem. Men han glemte det helt, da han hørte om vækkelsen i Azusa Street. Han møder en mand, der kommer derfra, der beder for ham. Han bliver fyldt med helligånd og taler i tunger. Han kommer tilbage til Norge, Sverige og Danmark. Da han kom til Sverige, mødte han en baptistpræst, der hed Levi Petrus. Og Petrus hører om, hvad der sker, og siger, kan du bede for mig om, at jeg bliver fyldt med Helligånden? For han vidste, at det var Helligånden, der ville gøre forskellen. Der stiller Barat 3 spørgsmål til Petrus. Han siger, jeg vil ikke bede for dig, medmindre du svarer ja på de her 3 spørgsmål. Er du villig til at gøre hvad som helst for Jesus? Er du villig til at gå hvor som helst for Jesus? Og er du villig til at sige hvad som helst for Jesus? Og Petrus, Levi Petrus siger, det var som om jeg skulle skrive under på min egen dødsdom. Men han siger, ja Barat, jeg er villig. Og da T.B. Barat beder for Petrus, så bliver han fyldt med Helligånden. Og det forandrer ikke bare ham, men det forandrer både store dele, ikke bare af Sverige, men også af missionen, der kom til mange andre lande. Er du villig til det? Vil du se et fakkel brænde, indtil Jesus kommer tilbage? Vil du se hans kirke i brand for ham? Glem, at der er mange kristne, som ikke gider blive sat i brand for Jesus. Glem, at der er mange kirkesamfund, som ikke gider, som går over i en humanistisk retning i stedet for. Som går over i det liberale og liberal teologiens herredømme. Glem alt det der. Vi vil være en kirke, der brænder for Jesus. Amen. Vi vil være folk, der brænder for ham. Der var engang en dommer i Israel, der hed Samson. Er nogen af jer, der har hørt om Samson? På et tidspunkt får han en meget mærkelig opgave. Han får at vide, at han skal fange 300 ræve. Er der nogen af jer, der prøver at fange en ræv? Jeg skulle hilse og sige, at jeg tror, det er svært. Han får at vide, at han skal fange 300, og når han har fanget dem, så skal han binde halerne på 2 og 2 sammen. Og så skal han sætte en fakkel imellem halen på de her 2, og så skal han antænde faklen. Og der var et formål med det, fordi filisterne havde overtaget landet, havde overtaget deres marker. Så ideen var, ved at antænde faklen i de her rævehaler, så kan jeg godt sige dig, så kunne ræven ikke sidde ned, når der er ild bagi. Så løb de ind og antændte alle filisternes marker, så ikke de skulle tage dem fra Israel. Men det jeg gerne vil sige i aften, det er, hvis Gud tænder ild i vores haler, så kan vi ikke sidde ned stille. Så må vi løbe med evangeliet. Og jeg ønsker, at han må antænde vores haler her i dag, så det brænder, så ikke vi kan sidde stille. Vi må videre med det. Er der nogen, der vil? Ej, Jesus, vil du ikke gøre det igen, som på pinsedag? Han vil ikke gøre det bogstaveligt talt. Lad mig bare tage det, angsten fra dig, ikke? Men han vil antænde vores hjerter. Han vil tænde os, ikke vi kan lade være. Der var en mand, der hed C.T. Studd. En af de 7, the 7 Cambridge missionærer, som kom fra Cambridge Universitetet. Du kan læse om, hvis du googler The 7 fra Cambridge. C.T. Studd, han blev tændt af Gud. Han blev missionær først i Indien og senere i Afrika. Og der står om ham, at han siger til en flok prædikanter og missionærer, du skal ikke gå ind på dit arbejdsværelse og bede Gud om en prædiken. Det kan enhver mand gøre. Men du skal gå ind og blive der, indtil din tunge bliver så opflammet af kærlighed til Jesus, at du ikke kan lade være med at tale. Og først når tungen er glødende, så må du gå ud af værelset og begynde at tale. Someone to live within the sound of church or chapel bell, but I want to run a rescue shop within a yard of hell.
Det var C.T. Studd, som sagde det. Nogen er tilfredse, at de kan høre kirkeklokken på afstand. De ved, at det er kirketid. De sidder og nyder det. Jeg vil bosætte mig 1 meter fra helvede og redde de fortabte, inden de falder ned. Han havde sådan en passion. Han kom hjem til England på et tidspunkt, hvor han var blevet syg i Indien. Og kommer til Liverpool og går igennem Liverpools gader. Så ser han et skilt, hvor der står, Cannibals need missionaries. Kannibaler behøver missionærer, så møder som muligt, tror jeg. Nej. Det ramte ham, så han begynder at tage til Midtafrika, hvor han blev i mange år, 20 år. Til hans begravelse var der 10.000 af forhenværende kannibaler, det var traditionen dengang, som stod ved hans grav og græd. De var blevet frelst, og nu tog deres missionærer hjem til Gud. Hvem vil? Hvem vil? Hvem vil? Det var også ham, der sagde, only one life, 'twill soon be past. Only what's done for Christ will last. Vi har kun det her liv. Må vi blive antændt af den brand for at nå mennesker for Jesus. Vi skal bede her i aften om, at Gud vil antænde vækkelsesilden. Hvis der var et lejerbål udenfor, og nogen frøs, og vi sagde, kom nærmere ilden og oplev varmen, så vil vi nok gøre det alle sammen. Nu er der et lejerbål herinde, hvor Helligåndens ild vil falde igen. Og jeg vil invitere alle jer, der ønsker at blive antændt, eller genopvarmet, eller genindvige jeres liv til Jesus, for at vækkelsens flamme må blive spredt fra os til vores samfund, til vores familier, til vores egen. Jeg vil bede os om at rejse os op nu. Vi vil indvige os til Jesus. Vi vil sige, Jesus, kom igen og tænd os på nyt.